Ikke forbindelse med dag, og det mere ikke sagt, jeg har hendet dig i stedet, jeg gør på sagt, for det er dag, og jeg har ikke dag, og jeg kommer fra dig, jeg tager vann, det ingen har vann, og vann fra dig, jeg vet ikke, hvilket dag, skulle sette en straff, skulle sette en skuld, du ser, jeg ser på